Det er sent onsdag eftermiddag, og der er roligt her i Camp Danevang. Amerikanske styrker er lige nu i bykamp i Fallujah, men oprøret har ikke bredt sig her til det sydlige Irak, og indtil videre har danske soldater ikke mærket noget til kampene. 8. afsnit af bataljonen er i gang. Det her er en tv-dagbog fra Camp Danevang i Irak. Det har været en uge, som har dækket hele spektret af, hvad soldater kommer igennem. Lige fra fest her i lejren til 2 dræbte ved en vejbombe 3 kilometer herfra. Optagelserne til det, I nu skal se, begyndte torsdag formiddag ved 10-tiden. Velkommen til bataljonen. Folketinget har i dag givet sit samtykke til, at Danmark deltager i den internationale koalition. Det er torsdag formiddag. En gruppe soldater er på vej til sikkerhedsmøde i Al-Qurna, dagen efter det amerikanske valg blev afgjort. كنا نتمنى يصير منافسات تقترب يصير فرق قليل كنا نتمنى انه يسمح لنا بالتصويت حتى نصوت البوش ونقدمه بال جون كيري ما كان يخدم القضيه العراقيه واحنا بوش يخدمها بشكل كبير. Der er sikkerhedsmøde en gang om ugen, og mødet bliver brugt til at koordinere de danske og irakiske ønsker for områdets fremtid. فالوضع الامني مستقر. أمنياتنا إنه الحكومة الدنماركية ترسل الشركات المدنية الآن للعمل، يعني الوضع أكثر استقرار من ذي قبل. Danskerne noterer irakernes ønsker om mere civil hjælp, men soldaterne kan kun love militær hjælp, mere samarbejde med den irakiske nationalgarde, ING. Udover det, så vil vi have aftalt med oberstløjtnant Abbas, at vi gør endnu mere ud af at køre sammen, ING og koalitionsstyrkerne, så vi viser os sammen ude i området. Og vi er allerede nu arrangeret i næste uge indtil flere patruljer, hvor vi kører sammen. Første fælles patrulje er planlagt til mandag. Det vender vi tilbage til. Irakerne må altså nøjes med militær hjælp. Alligevel er de tilfredse med den støtte, som danskerne leverer. الوضع الأمني الآن مو مستقر بشكل تمام، يعني احنا الاستقرار الأمني نعتمد على القوات الدنماركية بشكل كبير جدا، خاصة وإنه الشرطة العراقية والحرس الوطني العراقي في بداية تكوينه، فبالتالي احنا نتمنى أن تبقى القوات الدنماركية إلى أن يستقر الوضع الأمني بشكل جيد. Mødet er slut. Turen går tilbage til Camp Danevang. Her er Forsvarets bilinspektion kommet på besøg. Bilinspektøren skal syne soldaternes køretøjer. Og til højre. Tak, lige ud. Langt de fleste køretøjer kom til Irak sammen med de første soldater for 1,5 år siden. Men det fritager ikke køretøjerne for et godt dansk syn en gang om året. Det drejer sig om, det er personelsikkerhed, det er færdselssikkerhed. Køretøjerne har en alder, som ville få selv en brugtvognsforhandler til at smile nervøst. Selve skroget eller selve karrosseriet, det er fra en gang i 60'erne, faktisk med i Vietnamkrigen. Men det betyder ikke det helt store for bilinspektøren. Ja, karrosseriet har den alder, men det karrosseri er jo vartet og vedligeholdt og plejet, og jamen, det er jo lige så godt som nyt. Bilinspektøren er en mand, der ved, hvad han taler om. Men her har du henholdsvis 63 og 64 bælteled per bælte. Og nu skal du så spørge, hvorfor er der forskel på antallet? Hvorfor er der forskel på antallet? Det er fordi vejhjulene sidder forskudt inde i undervognen, fordi den er torsionsaffjedret. Derfor. Og blink til venstre. Ja, og til højre. Ja, tak. Viske og vaske. Jo, så det. Så er det en bremseprøve. Har du ved? Ja. Du er jo ganske almindelig lægmand, men du kan godt se, at der er noget galt her. Så kan du se, at venstre side bremser væsentligt mere end højre side. Bilen skal stille igen til syn. Så den er ikke godkendt? Den er ikke godkendt. Og bruger man den skævbremser, og det er første, anden, tredje, fjerde aksel, og det er højre side svag. Vi fik at vide, at han var en hård hund, men det er ikke så galt. Jeg er bare retfærdig. Jeg er retfærdig. Det er fint, tak. Sidst på eftermiddagen når soldaterne fra sikkerhedsmødet tilbage til den danske lejr, og så kan majoren gå i gang med at pakke.
Jeg har købt en fjernstyret bil til min søn. Fordi det ved jeg, han ville synes om. Og så til min datter, der har jeg købt en Barbie-dukke. Det må også være noget, der er lige sagen. Han skal hjem og se sine børn for første gang i næsten 3 måneder. Nogle børn, de reagerer ved at, ligesom hvad skal man sige, at tage afstand fra nogen, der har været væk i så lang tid, som jeg har. Og andre, de hvad skal man sige, kommer jo med det samme. Jeg håber selvfølgelig på det sidste, så man kan få et ordentligt kram i lufthavnen. Det kunne være lækkert. Majoren skal hjem på tjenesterejse, og han har massevis af breve med fra soldaterne. Han skal nemlig hjem for at holde stormøde med de pårørende, så nu går turen fra Sydirak til Vestjylland. Torsdag den 4. november. Velkomstkomiteen er på plads. Så er du godt få penge ud, Jeppe. Så er du godt få den penge ud. En ny soldat dukker op i Camp Danevang. Hej, fedt hoved. Velkommen til. Han skal afløse en af dem, der var nødt til at tage hjem før tid. Det er sgu lækkert at blive modtaget på sådan en måde. Det synes jeg virkelig. Det er nogle gave gutter, dem der. Hvor dejligt. Første besøg i det nye hjem, en beboelsescontainer. Hvad siger du til det? Det er sgu fremragende, det er. Fjernsyn og hele, jeg har hørt, der er nogle pornokanaler på, sådan noget der. Lars har selv presset på for at komme til Irak, og om nogle få timer skal han ud på sin første opgave. Det har det fint med, altså jeg vil bare i gang så hurtigt som muligt. Altså, det er derfor, jeg kommer herned jo. Det er jo for at gøre en forskel jo. Så er Fyn på landet. For hver soldat, der rejser hjem, kommer en ny ned fra Danmark. Indtil videre er 7 taget hjem, siden soldaterne kom til Irak. Har I savnet ham? Vi er nok ikke vilde med indrømmende, men ellers der har vi nok savnet den lille småting. Vi kan jo godt lide ham. Hold op. Det er sgu godt, du kommer ned. Varm velkomst. Vi vender tilbage til Lars, når han skal på sin første patrulje i aften. Gå hen og kig herhen så. Langt fra Camp Danevang, hjemme i Danmark, i Vestjylland, venter Majorens familie i lufthavnen. Ja, men nu er der kun kvarter til far, han kommer. Det er ikke far, det der. Nej, men det er også et i militærtøj. Børnene skal møde deres far for første gang i næsten 3 måneder. Glæder du dig til, din far kommer hjem? Ja. Hvad skal du lave sammen med ham i dag? Så skal jeg bare lege med biler. Jeg håber, de bliver rigtig glade for at se ham, at de ikke bliver generet og sådan noget. Så man måske godt kunne forestille sig, at de vil blive, når de kan se ham i så lang tid. Det er en stor flyver, hva'? Ja, det er det godt. Det bliver spændende. Se, der kommer han. Ej, kom. Skynder vi os nedenunder og tage imod ham. Ej, var han der? Ej, var det bare godt at se jer. Ja, er I også glad for at se far? Ja. Ej, hvor er I søde. Og så kom han endelig. Godt at se jer. Ja, i lige måde. Jamen, det var jo ligesom, jeg havde håbet på, at de kom løbende mig i møde. Ikke også? Ja, det var dejligt. Far, når vi kommer hjem, så skal vi lege med bil. Vi skal lege med bil. Hen til far. Ja, du løb hen til far, ja. Det er nemlig rigtigt. Det er rigtigt. Så det var fuldstændig ligesom, jeg havde håbet på, så det var dejligt. Ja. Sådan. Velkommen hjem. Tak. Vil du give Filippa den her? Det er til Filippa. Tak. Tak. Det er lige indkasseret. Hold da op. Majorens ophold i Irak har ikke været helt uden omkostninger for familien. Hans kone har sørget for de 2 børn og passet et fuldtidsjob ved siden af. Det er jo så første gang, jeg prøver at være alene igennem en længere periode med mine børn. Og det er der mange, der lever med til hverdag jo. Og ligesom andre, der er i samme situation, som jeg er nu. Med sådan en periode her på et halvt år. Så dem tager jeg virkelig hatten af for, hvordan de klarer det. Dem, der måske egentlig møder og sådan noget. Altså, det må være hårdt, det synes jeg.
Nej, faktisk ikke have sådan noget. Det er pigeparfume. Man ved, der sker så meget i sådan en tid, og du kan bare se, altså Filippa, hun er jo blevet fantastisk til at snakke, og bruger ikke ble mere, det gjorde hun, da jeg tog afsted og sådan noget. Også. Så udviklingen bare i løbet af 3 måneder går det så stærkt, så det er klart, det er noget, man tænker meget over, mens man er afsted, den udvikling, og at man går lidt glip af den. Men omvendt, når man har det job, som jeg har, altså så er det jo det, der følger med, og det må man ligesom acceptere. Og kan man ikke leve med det, jamen, så bliver man nok nødt til at finde sig en anden profession. Det ville være mest optimalt, at han var herhjemme, både for børnene og min skyld. Det må også være hårdt for ham jo at skal være væk fra de børn, så det halvt år. Altså det sker jo helt vildt meget, når de har den alder, de har. Så, men at han skal ud igen, altså det skal han jo nok også først om nogle år forhåbentlig. Og så at børnene er blevet lidt større, og så er det hele blevet lidt nemmere. Og så forstår de nok også, at han skal afsted og sådan noget. Så det må vi leve med. Jeg sidder her, og så sidder jeg både ved siden af dig og ved siden af Oliver. Vi kan aftale det? Det er faktisk nøje planlagt. Første frokost i efterårs Danmark. I morgen skal Millionen så til møde med soldaternes pårørende ved et stort arrangement på kasernen i Holstebro. Okay, det bliver dejligt. Hvad? Det er godt nok nogle fine glas, I har fået. Jeg synes bare, I har lidt rigeligt af dem. Er det fordi, I har været for meget på McDonald's? I Irak er det blevet aften, og små 12 timer siden, at Lars ankom til den danske lejr. Nu er han så ude på sin første patrulje, og de første indtryk fra Irak har plantet sig. Det er ligesom om, de ikke rigtig gider af det her land op og stå igen. Altså, det kan man hurtigt, det er et hurtigt indtryk, jeg lige har fået. Bare jeg har kørt ned fra Kuwait og så op til selve basen, og så lige det her har gjort nu, ikke også? Og ja, der er sgu ikke meget gang i den her. Men altså, så må vi jo bare hjælpe dem lidt, se om det kan hjælpe på det. Lars og kollegerne er ude for at kontrollere biler. Og det gør de ved at affyre et lys, så irakerne kan se, hvor de skal stoppe. Derefter går kontrollen i gang. Thomsen, jo. Jeg vil lige tage imod noget AK og ammunition. Vi har AK og ingen kunder. Det har. Senere på aftenen møder de en gruppe irakiske politifolk, også kaldet IP'ere. Og de har ikke et alt for godt rygte blandt danskerne. Man skal ikke stå en skid på de IP'ere. ING'erne, de er udmærket arbejde sammen med flest af dem, men de IP'ere, de er ikke noget værd. Jamen, det er dem, der kører rundt, eller hvad? Det er dem, der har det der... ING'erne, det er militæret. Ja. Men IP'erne, de... IP'erne er kendt for kun at lave noget, når der er danske soldater i nærheden. Jeg ved ikke helt, hvad der er med mig, men altså... Nu kommer jeg ned fra Svømborg af, og der har det der med indvandrere, der har jeg også haft en rimelig tæt på mig, hvor de står og snakker der seje sprog og smiler og sådan noget der. Man ved sgu ikke rigtigt, hvor man har dem, og det ved man så heller ikke dernede. Så på en måde, så kan jeg ikke genkende til det, selvom det er en helt anden måde der. Det ved jeg godt ikke også, men det er nogenlunde sådan, de er også nogle gange derhjemme. Første møde med Irak, første møde med kammeraterne. Det bedste ved i dag, det var den gang jeg kom jo. Hvor de havde banner og det hele til mig, og det var helt forrygende det der. Det har jeg sgu aldrig lige oplevet sådan noget før, så det var ikke lige det, jeg troede, dengang jeg kom herned jo, så. Men det var fantastisk, det der. Fantastisk modtagelse. Det er noget, jeg aldrig glemmer i hvert fald. Fredag den 5. november, efter den første aften i Irak. Jeg har taget nogle breve med hjem. Jeg garanterer selvfølgelig ikke for, at der er en til alle. Men man er velkommen til lige at komme ned og kigge igennem, om der nu skulle være en til en. Lørdag formiddag i Holstebro. Brevene fra de danske soldater nåede frem til de pårørende. Var du heldig? Det var godt. De bliver læst med stor opmærksomhed. Det er en fast tradition, at forsvaret holder et møde for de pårørende, mens soldaterne stadig er på mission. Mange gange, når man sidder herhjemme, så får man jo alt, hvad der er i nyhederne, og det vil sige, det er Bagdad, og det er inde i centrum Basra og sådan noget. Det er jo reelt ikke der, hvor vi befinder os. Så det her, det kan forhåbentlig være med til at få afkræftet nogle af de ting, nogle af de myter og så videre, der kører. Og jeg er helt overbevist om, at det, vi er dernede, det gør en forskel. Dagen i dag er også de pårørendes chance for at møde hinanden. Når man møder ligestillede, der også har børn, ikke? Der er ligesom, man kan genkende til de følelser og de ting, man oplever herhjemme på hjemmefronten og igen dernede i lejren ved dem. Og det synes jeg helt sikkert, man kan bruge til noget. Anne venter barn nummer 2 med Christian, som denne lørdag er på vagt ved hovedporten i Camp Danevang. Det er selvfølgelig et stor opgave, stor ansvar, der ligger på hende.
Men altså, det har vi snakket om, og det går faktisk okay. Hvis der skulle opstå nogle problemer af den ene eller den anden art, så er det her jo heller ikke værd at blive hernede for, så vil jeg selvfølgelig tage hjem lige med sammen. Et andet sted i Camp Danevang, her er Kenneth i gang med at reparere pansrede køretøjer. Hans kone er også med til mødet i Danmark. Jamen, jeg håber på, at hverdagen hænger sammen derhjemme. Og så vidt jeg kunne stå i telefonen, så gør det jo også det bedste formål i hvert fald. Og, men vi er så heldige med, at vi har sådan en rimelig god familie, omkringskreds der, som går ind og støtter Jeanette i alting. Som rengøring og sådan noget, det kan jo næsten ikke nogen højere vide. Vi føler nogle gange herhjemme, at vi fortjener sgu egentlig en kæmpe medalje, fordi der er mange ting, man står alene med lige pludselig, når ens bedre halvdel mangler. Og, jamen, det er rart, at man sådan ligesom kan få bekræftet, at jamen, det er sådan, de tanker har de andre også, og det er ikke kun mig, der synes, det hele det er træls, og det er hårdt indimellem. Okay, det tror jeg var det. Vi vil have flere mænd, som vi kan tage med hjem. Hjemme i Camp Danevang, her er der pigeaften. Det er en aften, hvor der snakkes om alt det, der ikke kan snakkes om, når der er mænd i nærheden. Og de skal smide sig i sandet for at snakke om noget forskelligt, det er der ingen tvivl om. Og jeg er godt klar over, at mænd er ved at brække sig ud i badet, når de står og snakker om, hvad for en conditioner vi putter i håret. Jeg er ikke engang sikker på, at de ved, hvad det er. Det er så rart, at man en gang imellem bare kan få lov at lufte sådan nogle ting, og andre ting, som man ikke lige synes, man gider at tage op med drengene. Det er en fast tradition, at kvinderne mødes, når danske soldater er på mission i udlandet. Formålet er ganske enkelt at hygge sig på pigemanér. Højre ben, venstre ben, hovedet med. Jamen bare sådan en lille ting som, at inden vi skulle herover, ikke, jamen, så vores tøser, vi render sådan lidt rundt. Ej, har du ikke noget hårlak, jeg kan låne? Og sådan, det der sådan lidt tøseagtigt, det er dejligt. Så tror jeg også, vi måske lidt mere... Når du er kvinde i forsvaret, så skal du hele tiden tænke utrolig meget på, hvordan du sådan bliver set på af fyrene. Og det her, der kan vi bare være os selv. Altså, det kan vi også sammen med mændene, men det er på en anden måde. Og her kan vi ligesom mere slå os ud og hygge os. Denne lørdag aften er der adgang forbudt for mænd, bortset fra de opgaver, som i hvert fald i gamle dage lå hos kvinderne. Det er mændene, der laver maden. Det er mændene, der går rent bagefter, og det er mændene, der serverer. Der er 486 mænd i den danske lejr og kun 17 kvinder, men det er ikke noget problem, ifølge kvinderne. Jeg kan godt lide at arbejde sammen med mænd, fordi enten de siger tingene mere lige ud. Kvinder, de kan, hvis de er misundelige over noget, så bliver de onde. Det bryder mig ikke om. Men altså, de her kvinder er jo i samme båd, så vi er jo lavet det samme stykke stof. Så derfor gør det mig ikke så meget, som hvis det var privat, hvor kvinder er nogle høns. Det er de ikke her. Fordi de tænker også med en mands hjerne, eller så ligesom vi andre gør. Thumbs up. Thumbs up. Kvinderne i den danske lejr gør faktisk en del for at nedtone det, at de er kvinder. Toes together. Toes together. Jeg tror, at så snart jeg får en uniform på, altså så snart en kvinde får en uniform på, så bliver hun lidt kønsløs. Selvfølgelig kan hun stadig rive elastikken ud og slynge med håret, sende øjnene eller smilet, som de sender på plakaten. Men det er jeg ikke interesseret i at gøre. Jeg ser ikke mig selv som hverken mand eller kvinde, når jeg er på arbejde. Så er jeg soldat, og jeg udfører de samme opgaver som mine mandlige kollegaer. Jeg går ikke noget ud af mit udseende eller render rundt med make-up på. Det er faktisk første gang i 3 måneder, jeg har bare en lille smule make-up på. Og det er også en ting, der er dejligt. Men ellers så løser vi en opgave ligesom alle andre, og det er ikke noget, jeg tænker på. Jeg tror, hvis jeg ikke gør det, så gør mine kollegaer det heller ikke. Sådan holder man pigeaften i Camp Danevang den 6. november. Når vi kommer derud, så kører vi frem omkring de sårede og ser, hvor meget vi kan gøre. 51. Vi skal lige se ud og sikre, sørge for, at der er sikkerhed i området, før vi hopper ud. Så er det bare et spørgsmål at hive de sårede ombord, og så kører vi væk med dem. Det er søndag morgen, klokken er lidt i 9. Lige uden for den danske lejr er der sprængt en vejbombe. Der er en død.
Vejbomben har ramt en civil bil, og selvom den var pansret, har trykket fra eksplosionen smadret de flere centimeter tykke ruder. Bilen tilhører et privat sikkerhedsfirma, og der var 3 passagerer. Den ene var brite og døde ved eksplosionen. Den anden var sydafrikaner og blev hårdt såret. Han dør senere af sine kvæstelser. Den tredje passager slap med en flænge over øjet. Den ene han er i hvid, og den anden han er i sort. De danske soldater undersøger, om der er fjendtlige grupper i nærheden. Det er ikke unormalt, at bombemændene venter til soldaterne er ankommet, før de detonerer bombe nummer 2. Kig bare efter, om der står nogle folk ude ved voldene derude og venter på, at vi kommer på plads. Området er sikret, så nu går efterforskningen i gang. Jeg har ikke kunne se, hvor de har placeret bomben, da de har ligget ude på marken. Så har de brugt det store dæk der som sigtemiddel. Sådan, så når bilen kommer ud fra dækket, så siger det røvhul, og så løber de. Militærpolitiet er også på sagen. De udspørger de lokale. Har du set nogen, der har gået rundt derude på noget tidspunkt her inden for de sidste 12 timer? Tolken er Christine, der var med til pigeaftenen i går. ما شفنا دوم ما شفنا شيء دوم معناتها بس فجأة انثار انفجار يعني اليوم يعني ما شفت شيء اليوم ما شفت والله ikke se pludselig var der eksplosion, og det er det. En blodig søndag formiddag efter en festlig lørdag aften. Jeg tror, i går er mere usædvanligt end sådan en morgen som den her. Så det er egentlig i går, der var afvigelsen fra normalbilledet. Man vender sig aldrig til at skulle høre eksplosioner og reagere på det, og stå og vente på at få at vide, om det er ens egen, eller det er civil, eller som i det her tilfælde et civil sikkerhedsfirma, altså ikke iraker. Så det er jo stadig forfærdeligt, men jeg ved ikke, jeg når ikke at føle en kontrast rigtigt, fordi det er det her, vi er her for. Altså, det er det her, der er virkeligheden. Jeg vil ikke sige, at aftenen i går var uvirkelig, men den var bare noget godt midt i det hele. Så. Søndag den 7. november. Man fristes til at kalde det endnu en dag på kontoret. Hello. My name is Ali. Ali, okay. My name is Kær. Det er mandag formiddag. En gruppe soldater har en aftale om, at de skal på fælles patrulje. We're looking for Major Mahmoud of 4th Company. Med soldater fra den irakiske nationalgarde. Aftalen er en del af den danske militære hjælp til irakerne, så der bliver sendt bud efter major Mahmoud. Jeg har ude at køre med dem før, og de er meget interesserede i at arbejde sammen med os, og meget glade, når vi er med ude. Og man kan godt mærke på dem lidt, at når vi er med, så gør de meget ud af det, så han gerne vil vise, hvor gode de er over for os. De har også en vis stolthed over for deres håndværk. Store forventninger, og så får danskerne at vide, at major Mahmoud ikke er på kasernen. Major Mahmoud, is he sick, or does he have a day off? Yes, day off. Day off, okay. Rest, okay. So he's been tired? Yes, okay. Okay. I'll come visit him another day. Det var så, de rosende ord, de blev så gjort til skamme her. Vi skulle egentlig have fat i de her ING-mennesker der, som havde bedt os om at komme her i dag, fordi vi skal køre de her joints. Og majoren, han var der ikke, han er fri i dag, og der er ikke koordineret noget videre. Han har bare bedt os om at komme kl. 9, så vi kan køre en joint patrol. Og ja, så vi prøver at lave en ny aftale til på næste onsdag. Vi må se, om det lykkes. Selvfølgelig skuffende, at det samarbejde, vi skal op og køre, det falder til jorden, fordi de har glemt en aftale. Nu tager danskerne så alene på patrulje, og det gør de på en dag, hvor Irak netop er blevet erklæret i undtagelsestilstand. Det betyder blandt andet, at soldaterne vil få lettere ved at lave ransagninger og undersøge mistænkte. Jamen lige netop de beføjelser, der er jeg glad for. Det jeg ikke vil være glad for, det er beføjelser, som vi siger, skyd hvis du er i tvivl. Altså, at vi går så langt. Men de her beføjelser til at selv at iværksætte det, som vi mistænker, er et eller andet lunken ved, at vi kan gå i gang der. De gør os mere effektive. Den irakiske regering har sat landet i undtagelsestilstand for at gøre det lettere at angribe Fallujah, 600 km nord for den danske lejr. Det er så langt væk, at angrebet ikke bekymrer de danske soldater. Vi har ikke mærket noget til det hernede endnu, men alt efter resultatet er oppe nordpå, så kan de enten rydde ud i alle terroristerne, eller også så kan alle terroristerne flygte hernede. Så er det så et spørgsmål, om de holder fri, når de er hernede, eller om de prøver at lade det gå ud over os. Indtil videre, så er det ikke noget, der bekymrer os i hvert fald. Jeg tror, mange af dem, der kæmper deroppe, det er nogen, som stammer deroppe fra.
Der er selvfølgelig nogle udenlandske krigere, som kommer til, men ellers mange af dem stammer fra området deroppe, så jeg tror, at det vil blive i området, og måske blive mindre modstandsdommer af en art, eller også vil de søge ind til selve Bagdad. De danske soldater alene på patrulje på en dag i november, den dag, hvor angrebet på Fallujah begyndte. Ja, nu skal vi lige have en lille fodbold med marskarberne herude. Yalla. Er det Makin? Irak. Hvad er det for nogle fiskere? Det er jo for at opleve lidt andet sammen med lokalbefolkningen, i stedet for at de bare ser, at vi kommer forbi i pansrede køretøjer, og så tager vi lige en fodboldkamp i stedet for. Det er dejligt at nyde at være sammen med deres børn. Der er jo ingen tvivl om, at de nyder at være sammen med os. Alle skal være til skole. Okay? Thank you. Okay. And you were good. You were good.